Så er den nemlig lukket og pakket og klar. Hæft, hvor vi skal på tur nu, var Anders. Det skal vi. Anders, hvad er det, vi skal i dag? Vi skal til... der skal ske mange ting. Allerførst, så skal vi til sexmesse. Det er din beslutning. Det er min beslutning. Det er fordi, vi skal til Sjælland og spille DJ. Ja. Vi er nødt til lige at slå en handel af. Jeg skal hele vejen over til Sjælland og spille, så Anders han vil godt på vejen opleve noget også. Og Djurs Sommerland har lukket i dag, så vi tager på sexmesse i stedet for. Det bliver vi nødt til. Men det er ikke det eneste, vi skal, fordi jeg har også lige tryllet sådan nogle basser her frem. Og det er jo ikke fordi, man skal køre drikke. Okay, så er der altså partybussen. Jamen det er fordi, at jeg har skrevet med Gamer Mikkel. Nu har jeg set, at du har lagt nogle TikToks op med ham. Vi skal simpelthen lave en collab med Gamer Mikkel. Og hvis... Nej, den er ikke kommet. Den kommer efter den video her. Kommer efter. Vi skal optage en hel masse i dag. Vi skal optage en voxpop for sexmessen. Og så skal vi lave en taste test af en masse alkobobs. Så det bliver pisse fedt. Vi skal bare komme afsted. Jeg skal lige hente en soundbox, fordi vi tager nemlig også en DJ-pult med. Fordi vi skal nemlig noget senere, som bliver en lille overraskelse. Følg med. Se, hvor vi skal hen. Ja. Det bliver pissegodt. Så er vi fandme på vej mod Randers, mand. Vi skal faktisk vi skal til Halloweenfest i aften, nemlig. Nogle af mine viewers. Så vi skal faktisk også have skaffet kostymer, Anders. Jeg tror sgu, vi tager sgu lige billig en gang ned i Randers, tænker jeg. Ja, lad os gøre det. Det er lang tid siden, jeg har klædt mig ud som noget som helst. Vi finder bare en lang brygtæt og klæder dig ud som Karen. Hvad vil du gøre? Jeg kommer ind, og så jeg tror, jeg banker på og siger, hvad? Kan I skrue ned på det larm? Kan I skrue ned på det larm? Nej, vi kan kun skrue op. Ja, ja. Hej, gutteren. Vi har netop været til Erotic World, Randers. Det var spændende, lærerigt, alt det der. Nu skal vi simpelthen ind i Randers Storcenter lige få en break. Lad bilen lidt op, og så skal vi mod Odder, hvor vi skal lave en kollaps med Gamer Mikkel. Vi skal lige finde noget mad eller andet, fordi vi heller ikke fået aftensmad. Har du vist masker? Når vi har købt kostymer til aften. Jeg skal selv være en munk. Og Anders B2000, han har fået sådan en klam maske. Prøv lige at tjekke den her. Prøv at se her. Jeg er en mand, der har et lidt stort hoved. Den er sådan der, den der. Og så fandt jeg sådan en her. Og så kan du godt se, at når jeg sætter den her på, så kan du godt se, den følger med her rundt. Så er det måske lidt for lille, men den er sej. Den er gangster. Der må jeg også lige vurdere, at Randers er forfærdeligt ladested, fordi der er ikke en skid at lave Randers Storcenter på en lørdag om aftenen. Nej, ingenting. Og du kører lige en Rockstar energidrik i lommen og så lige en pølse. Bum, så er vi nemlig klar. Det er vi bare klar på. Shit, man. Men nu er det hjem til Gamer Mikkel, og så skal vi fandme have nogle breezer. Godt gå hen og blive lidt småfuld, for det er perfekt sammen. Vi går hjem til Gamer Mikkel. Hej. Vi skal lave den helt store taste test i dag, og der har vi altså Danmarks hidtil længst siddende YouTuber, Gamer Mikkel med. Ja. Chefen, du har lavet, hvor lang tid har du været YouTube? Og i lang tid, men så sletter jeg min anden kanal, og så har jeg så lavet en ny video. Du har lavet YouTube i over sådan noget 10 år, har du ikke det? Og jeg har 10 år, og jeg er der på penge. Ja, så, og du er simpelthen gået sådan viral på TikTok, er du ikke det? Og lidt. Du har for mange visninger på. Alle meget. Det er fedt. Så vi skal til at smage en masse breezer nu. Tror du, vi bliver fulde? Måske. Vi skal i byen i aften. Måske. Nej, det er også træls. Jeg bliver ved med at skåle, og så skal vi slippe. Basically, ikke? Jeg skal jo være... Altså, for det første, jeg er lidt fuld efter den der video, der vi lige optaget med Mikkel. For det andet, så det er godt, jeg er Anders med som chauffør, nu hvor jeg skal ud og fulde mig lidt. Først skal du ved, jeg har ikke så mange DJ-jobs lige nu, hvilket på en eller anden måde er lidt rart, fordi så når jeg er ude at spille, så kan jeg faktisk også lave lidt mere ballade. Altså det kan du kan være helt afbekendt i dag. Når man skal lave dem lige efter en anden 5-dage streg eller et eller andet, kan man jo ikke, så er man nødt til at være, du ved, i rutinen. Nu hygger jeg bare. I dag der kan du dæmme give den helt gas, og jeg ved også, at du har givet den helt gas i dag bag knapperne. Og derfor så har jeg siddet på min MacBook nu her, og så har jeg lige cooket et mix, fordi jeg ved ikke, om det er, I kender den der... altså det var sådan en, man spillede, det er dem, der spillede helt vildt dengang, man lavede sådan noget til showcase openings. Amidor, den, altså hvis I ikke kender den, kender I godt den. Skriv lige noget i kommentarfeltet, hvis I gør. Jeg tænkte sådan, okay, den skal lige have det lidt federe. Så vi gør lige det her. Så lige en god baseline, lige godt kick. Alt det der. Lige sådan et... lille breakdown en gang, så man ligesom kan hype det op. De
tror ikke, de har fattet, at de skal ned og hjælpe. Det er den eneste god musiksmag, det er altid noget. Vi er kommet på Halloweenfest. Ja. Og vi har lavet problemer på vejen, så vi var der kun 20 minutter. Nej. Det er julen. Jeg har lavet for Tøvmænd. Jeg har kørt sådan 13 Breeze og alkohol test. Sammen med Gamer Mikkel. Ja, ja. Så det godt. Skal jeg op og se Pimperum? Ja, vi er nødt til lige at få en rundvisning. Ja, ikke også? Det er vi nødt til. Nå, ja. Kan vi se noget drik? Jo, lige en... jeg skal lige have... Har I Cola Zero? Ja, det er snak. Det er nu. Det, skal det er første gang, jeg har fået det. Det skal jeg endnu mere bede om. Ja. Jamen, det. Så skal munken have sin madvar. Okay, kan du huske den der Armino? Armino. Ja. Jeg har lige der remix fra i bilen. Nej. Så jeg ved ikke om... Det lyder fandme dårligt, men det kan godt være, at jeg skal prøve at spille. Jeg har fået Max. Fået en mikrofon. Den fandme noget at have dagen efter høredag. Vi skal shoot den op og slappe. Altså, jeg vil sige, at jeg fik det suttet op for slap. Men det var det helt for tænke. Det gjorde helt. Det var fucking sjovt, det der. Var det fedt? Ja, det var fandme fedt. Absolut fornøjelse. Shit, mand. Ui, det var da meget godt, Anders. Det var totalt i orden. Det var fandme i orden. Altså, jeg gik jo ned og startede med at kigge på noget, hvor jeg tænkte, okay, der er ikke så mange her. Det er lidt dødt, men jeg kunne ligesom mærke, at det var som om, at da chefen trådte ind i lokalet, så begyndte gæsterne også at komme. Så vidste de godt, nu er det nu. Så vidste de godt, der blev lavet DJ, han sagde, Jackstyle, han kommer. Om 5 minutter. Så må de vente lige lidt længere nu. Men det kom, og de gutter, du havde. Ja, vi fik jo faktisk et opkald om vi ikke skulle rykke datoen, fordi det så godt nok presset ud. Lige inden sådan et par timer, inden vi var her. Men stedet, det er blevet varmt. Det er der det. Kom en fest. Trods jøddag. Jamen, man skal holde en fest, og det ved jeg. Det har de gode suspekter engang sagt, at selvom der kun er 3 mennesker, så er der 3 mennesker, der er kommet for at se dig. Og det er det, der er vigtigst. Og de fucking gutter, der var oppe foran, de var så fucking varme. Og de showede op trods jøddag, altså. Jeg har det selv dårligt i dag. DJ'en, der var der. Niklas, han havde det dårligt i dag. Alle har det dårligt i dag. Jamen, ved du hvad? Altså, direkte ud af klosteret. Ind i bagagerummet. Og nu er vi nødt til lige at lave en vurderingssag her. Det bliver vi nødt til. Ja, jeg kan mærke. Er det direkte til Aalborg? Kan du bare køre den? Jeg gider ikke lave sådan en stop. Og du ved, jeg er en ny turmand. Jeg skal også vise mit værd. Jeg kører den med god musik i ørerne, og så hygger vi os bare. Ja. Altså, du sover nok. Men jeg hygger mig, og du sover. For du har dæmme fortjent at få en lur oven på det show. Og det, vi har lavet i dag. Jeg kan sige dig, jeg skal... altså, ved du hvad? Fedeste dag længe, ikke? Vi har drukket breezer med Gamer Mikkel. Vi har været på erotikmesse. Vi har fucking været på klub og fyret den fuck meget af. Det kan godt være, at der ikke var så mange mennesker, men dem, der var der, de fyrede den fucking meget af. Og ved du hvad, jeg skal i morgen? Vi har overrasket privatfest også. Ja, altså, og vi har været til privatfest og DJ. Altså, hvad fuck sker der? Kæmpe dag, det her. Det har været på en dag, det hele. Ja, shit, vi har været rundt. Altså. Og ved du hvad, så slutter vi det hele med af med, at i morgen, der har jeg rengøringsdag med kæresten. Jeg kan sige, at jeg får skæld ud, hvis jeg ikke har noget værd i morgen, så jeg sover på vej hjem i bilen. Ja, det var... Tak for i aften.